Vi vil nu lave forsøg, hvor vi vil se, om det glas med det mørkfarvede vand, det tiltrækker mere varme fra solen, end det med det klare vand. Jeg hælder først 100 ml op i det ene glas. Og så farver jeg vandet, inden jeg putter det op i det andet glas. Det skulle egentlig være sort farve, men det har vi ikke lige, så vi vælger en anden mørk farve. Så hælder vi det op i det sidste glas. Så skal vi sætte det over i vindueskarmen på et hvidt underlag. Og på dagen, hvor vi vælger at lave forsøg, skulle der være solskin. Det er der ikke lige så meget i dag. Så det er ikke sikkert, at vi kan måle nogen udsving. Men ellers så skal vi måle om en halv time, hvilken temperatur de to glas de har. Om det er det samme, eller om der er forskel.